sejler vi afsted på herretur. Vores computer, den kører bare. Han har også et lille forsejl. Det jeg gerne vil vise, det er min nye AIS modtager, som er betragteligt billigere end dem der er på markedet. Og den er en lille fiks sag. Den hedder Daisy, og den er købt i Amerika. Selve linket til hjemmesiden, det vil jeg komme med senere. Den kostede cirka, jeg tror det var knap $60 US dollar. Og det er jo den overkommelige pris, cirka 350 kroner. Problemet var, at den var i tolden, så det kostede mig lige et par hundrede oveni. Men stadigvæk, så er vi jo ikke oppe i de priser, som AIS-modtager er generelt. Det er sådan, at den her skal kobles til en antenne, en AIS-antenne. Det kan jo være VHF-antennen, men det jeg fandt frem til, det var, at man kan få nogle splitter af forskellige art. Men uanset hvad, så længe man bruger den samme antenne til både VHF eller AIS, både modtagelse og sender, så vil der ske en forstyrrelse. Så jeg valgte simpelthen at sætte en antenne i min agterpulpit, og det vil jeg lige prøve at vise her. Men inden vi går fra selve Daisy'en, som den hedder, Do AIS Yourself, som den også kaldes, så kan man lige se den heroppe, lidt ovenfra. Og det er et lille USB-stik, som jeg kan koble til min computer. Andet er der ikke. Det vil sige, altså det er kun til modtagelse på sin computer. Jeg bruger meget den, der hedder OpenCPN, og det vil jeg lige vise jer, hvordan man sætter den på. Fiks lille sag. Den er så lige skruet ind i skoldet her, og bagved, der kan I lige se, at jeg har en konverter, sådan så hvis min computer skulle gå tør for strøm, så hurtigt, så lader jeg fra 12 volt til 230, og der kan jeg hurtigt få min computer op og stå igen. Her ser vi antennen, VHF-antennen. Det er ikke at forveksle med Garmin GPS-antennen, som er lige ved siden af. Det er altså den lange her, vi har. Den købte jeg for cirka 300 kroner på postorder, og den har fungeret fint. Den er lige gjort fast her i agterpulpitten. Den lille Daisy-modtager er her. Nu sætter jeg et mini-USB-stik i. Så den skal om. Der. Og ledningen bliver i så dette tilfælde sat ind i computeren. Til computeren kobler jeg selvfølgelig en GPS-antenne. Sådan. Og så er det hele klar til at starte op. Læg mærke til den elastik, som jeg har, som jeg bruger til at spænde hele computeren fast på mit kortbord, sådan så det ikke render nogen steder. Ja, som man kan se, så ligger jeg nederst til venstre på skærmen, og min AIS er nu ved at fungere. Jeg går op i den, der hedder AIS, og det kan jeg jo så vælge AIS objektliste, og der dukker så de AIS modtagelser, som jeg har i øjeblikket. Der er Cat Expressen, Tunøfærgen, Beate og Prinsesse Isabella, som den hedder. Den anden, det er Samsafærgen. Jeg kan lukke den her liste, og så kan jeg gå ind, og så har vi et skib derovre. Det trykker vi lige på.
vi spørger lige på objektet, og så får vi en liste herover. Der er ikke selve navnet, der er ikke, men vi kan i hvert fald se, at den sejler 10,6 knob, og hvilken kurs den har. Og der er dens nuværende position. Den er så herovre. Vi kan se ved, der har vi Bade. Det er et tysk skib, som er på vej for udadgående ved Aarhus Havn og sejler 9,4 knob. Vi kan også lige fange Cat Express 2. Og der har vi også en liste på den. Det fungerer fint. Det jeg gerne vil fortælle, det er jo sådan set, at her har vi et klip fra Sardas ned til Ærøskøbing på Ærø. Og da jeg har lagt afstandsringe ind, så kan man jo se, at det øjeblik, der bliver en reaktion, det vil sige, der kommer AIS-skibet inden for de her afstandsringe, så går der en alarm i gang. Det er ret betryggende. I det her tilfælde er det cirka 2 sømil. Det vil sige, kommer man sejlende og kommer et større skib, så er der altså mulighed for at blive opmærksom på det.